Hej, jeg hedder August, jeg er 6 år. Og hvor meget tid bruger du på tv eller bøger om dagen? Altså, tv det er en time, og bøger det er 20 minutter. Ja, og hvad ser du, eller læser du så? Det er tit Pippi og Lille McQueen. Og må jeg godt sige det der med læserne? Ja. Og jeg læser på et Brød med Livhjerte og René Røverdatter. Ja, og hvad for en figur minder mest om dig selv? Jonathan Livhjerte. Nå, og hvorfor gør han det? Fordi vi er begge to langt hår. Ja, I har begge to langt hår. Langt og belyst. Ja, og hvad for nogle evner har du, som Jonathan Livhjerte også har? Jeg er også modig, ligesom ham. Og så er han også god til at skjule sig og skyde med bue og pil. Og Har du lært at skyde med bue og pil, efter du har læst Brødrene Løvehjerte? ja, det har han. Og er det fordi, at Jonathan han gjorde det? Ja. Emma, jeg er 10 år. Jeps. Og hvor meget tid bruger du på at se tv eller læse bøger om dagen? Cirka en time. En time i alt. Godt. Og hvad ser du og læser du så? Jeg ser Alien Søndergades, og jeg ser iCarly og Pendlerkids og sådan noget. Og hvad læser du? Klipklapperklubben og alle børn i Bullerby. Og hvad for en figur minder mest om dig selv? Det gør nok Carly fra iCarly, fordi Og har du nogle af de samme evner som din yndlingskarakter? ja, mine venner synes, jeg er sjov, og jeg er god til at vinde på idéer og sådan noget. Og det er Carly også. Hej, jeg hedder Amanda, og jeg er 15 år. Har anime og manga ændret dit syn på dig selv? Altså har du lært noget nyt om dine grænser og holdninger? Jeg ved, at jeg er meget anderledes nu end dengang, inden jeg begyndte at se manga og anime. Og de mennesker, jeg var sammen med dengang, dem kan jeg ikke være sammen med nu, fordi vi bare er for forskellige. Har du fået et andet syn på de mennesker omkring dig? For eksempel dine venner og familie? Min familie har altid været der for mig, selvom jeg læser manga og ser anime og cosplayer. Og jeg føler, at vi har fået et stærkere bånd nu, fordi at jeg kan være mig selv, og de accepterer mig for den, jeg er. Hvorfor cosplayer du? Jeg føler, at jeg kan være mig selv mere, også selvom man klæder sig ud som en anden. Og så kan jeg være medlem af det her fællesskab og virkelig vise, hvad jeg godt kan lide. Hvornår begyndte du at læse manga og se anime? I år 2008, der kunne jeg rigtig godt lide at se Barda i tv. Og så en dag, så lagde jeg mærke til, at der altid var noget, der hed Naruto, der kom efter. Og så tænkte jeg en dag, nu sætter jeg mig bare ned og ser det her. Og så kan jeg bare huske, at jeg virkelig blev fanget af det, og jeg så det hver dag efter det. Hvornår begyndte du at cosplaye? Det var i 2011. Hvordan påvirker anime og manga din hverdag? Har du oplevet, at du har fået nye evner? Altså er du blevet bedre til noget? Jeg føler, at jeg er blevet meget mere positiv, og jeg ved, at jeg er blevet inspireret af de her mennesker i anime, som jeg ser. Og så synes jeg bare generelt, at jeg er blevet en bedre person. Jeg hedder Claus, og jeg er 41 år gammel. Og hvor lang tid bruger du på at se tv og læse om bøger om dagen? Jeg tror, jeg bruger cirka en time om dagen, sådan i gennemsnit. Hvad ser du, og hvad læser du? Jeg ser en del danske dramaserier, og så ser jeg nogle film, og så læser jeg romaner. Og hvorfor ser du det, og hvorfor kan du lide det? Hvorfor læser du det? Jeg kan godt lide at komme ind i en anden verden, end den jeg lige er i selv, og ligesom blive fanget ind af et helt andet univers i en bog eller i en film. Og hvor meget har du ændret smag, siden du var ung, altså i teenageårene? Jeg tror, at da jeg var ung, der læste jeg måske mere sådan nogle krimier som bøger, og så måske også mere sådan noget tv for unge, som ikke var film og drama, men mere sådan aktualitetsting. Og har du lært noget om dig selv igennem fiktion? Det er svært at sige, men jeg tror måske, jeg har lært noget om mig selv ved, at man er inde i tankerne eller inde i hovedet på nogle andre personer,
i film og tv-serier og i bøger, man kan dykke ind i.